Godt. Jeg starter lige med at vise, hvordan man laver to spalter. Det gør man ved først at flytte en tekstboks ind, og derefter flytter man en ny tekstboks ind, trækker den hen, så den er ved siden af. Sådan der, sådan der. Godt. Så er I ret i, at de er lige store størrelser, men det man så gør, det er, at så trykker man lige et andet sted, så der ikke er nogen af dem, der er markeret, sådan ligesom det er nu. Så tager man musen hen imellem dem, så det ser sådan her ud. Der er en lille pil på hver side. Så tager man fat og trækker, og så trækker man ind til de to tal på hver side er lige store. Og over på min side her, der er det cirka 500, det kan variere lidt, jeg kan ikke lige huske, hvad det er på jeres side. Men her er det i hvert fald 500. Og så slipper jeg det igen. Det man så gør, det er, så starter man med at vælge den ene tekstboks, og så går man ned i størrelse og afstand. Og så trykker man på hængelåsen her, og så skriver man 10 herover. Det gør man for, at der lige er lidt afstand imellem de to tekstbokser, så de ikke er klods op af hinanden. Og det gør man så også ved den næste. Og der er det så bare i venstre side, man skal skrive 10 i stedet for. Sådan der. Godt. Når I så skriver, så er I ret i, at det måske ikke er den rigtige skriftstørrelse og farve, lige når man starter, men så skal man lige ændre det. Det er fordi, at det er noget, der er kodet ind i deres system, så det kan man ikke lave om på. Det ændrer man bare ved at markere den. Så går man herover, og så vidt jeg husker, så skal I bruge sort. Så tager I fat i den her og trækker den helt i bund. Så bliver den sort. Og så kan I ændre skriftstørrelsen til det, I gerne vil have ved at trykke herover, og jeg mener, det er 15. Sådan der. Så var der det problem der med linken. Hvis vi lige laver et link her. Test 1. Test 2. Så jeres problem, det er, at da I har lavet enten den første eller den nederste, så har der været et mellemrum her imellem. Sådan der. Og så er I kommet til at markere den der og den der oppe. Og så har I lavet et link. Fuldstændig rigtigt. Sådan der. Men så kommer den der lille en. Og det er altså fordi, at så tager den mellemrummet med som en link. Så det man gør, man starter lige med at fjerne de links, man allerede har indsat. Det gør vi sådan der, ved at trykke på markere det og trykke på den der op. Og så gør vi det samme igen, men hvor vi sikrer os, at vi kun markerer teksten og ikke markerer mellemrummet. Og så trykker vi link, finder det vi gerne vil link til, tilføjer link, og så er det korrekt. Og det samme heroppe igen. Kun markere teksten. Vær sikker på, at I ikke markerer mellemrum dernede. Marker teksten. Vælg link. Find tingen. Sådan der. Bum. Og så har I de to ting, uden at der er en streg der imellem. Jeg håber, det var svar på det, I skulle bruge. Hej.